Vi har lavet utallige pranks i vores familie, men det bliver altid opdaget. Og ved I hvorfor? Det er på grund af, at vi har dårlige kameraer. Vi filmer med sådan nogle kæmpe nogen, eller telefonen, eller sådan noget, så det bliver altid opdaget. Derfor så har jeg købt den her. Et mikrokamera. Prøv at se den her lille bad boy. Det her, det er rent faktisk et kamera. Meget, meget lille. Man kan bare... Det koster godt nok også kun 50 kroner, men den virker. Den kan rent faktisk filme sådan nogenlunde godt. Det er jo selvfølgelig ikke super fantastisk. Altså, prøv lige at se den. Her har vi et helt normalt kamera. Her har vi den her. I kan godt se, at det bliver lidt svært at opdage den her. Så med mit spionkamera i dag, så skal vi lave en prank, som man bliver nødt til at lave, når man har en kæreste. Vi skal prank Naja med, at vi slår op. Og vi har tænkt os at slå op, imens hun er der. Så det bliver super akavet. Og så spørger jeg nok, Max, hvordan vil du gøre det her? Og ja, det er et godt spørgsmål. Men jeg har inddelt det i trins, for at det her det kunne fuldendes. Trin 1. Introducerer Naja for kamera. Fordi vi filmer altid, når vi er sammen, og det vil være mærkeligt, hvis jeg ikke gjorde. Hej, Naja er her. Hej. Vi passer Naja i den her video her. Der skal vi passe Naja. Okay. Så Hvordan har du med, at du skal passes og os? Det bliver bare mega spændende, men også lidt... Altså, det er lang tid, ikke? Ja, det er virkelig lang tid, Naja. Vi får ikke løn for det her. Nej. Desværre for jer, men det bliver også hyggeligt. Men der er gode visninger at hente i titlen. Hvad fanden får jeg ud af det her egentlig? Du kan få en high five. Prøv lige at støtte mig. Hvad laver mor og far, Naja? De er i Paris. Nej, det er de sgu ikke. Nej, det er i London. Ja. De er i London. De er i London, åbenbart. Så derfor så... Ej, du er skilleret. Hvad? Det synes jeg er stiget. Du er skilleret. Det kan du selv være. Det var virkelig slemt. Brilleab. Wow, jeg er bleg. Måske vi skal ud og vise Naja solen for første gang i hendes liv. Prank. Glæder du dig, Naja, at du skal passes af... Det er faktisk ikke at dit storebror, det er mere mig. Søster og bror, der er tydeligt, der åbenbart er kærester. Yes. Ja. Yeah. Min jeg har stadigvæk. Hvad laver Tulle? Hvordan overlever han? Han er hjemme. Jeg gider ham mad. Nå, så klarer han sig et par måneder endnu. Vi tager snart i biografen, bare for at der sker lidt. Måske der sker noget spændende, hvem ved? Måske vi har planlagt lidt underhandling. Så nu da Naja ved, der bliver filmet, kan vi fortsætte til trin 2. Fortsæt filmingen. Så alt er, som det plejer at være. Så vi tog selvfølgelig ud og havde det sjovt, som vi plejer at gøre det. Jeg har simpelthen lige været i bad, og er der nogen, der kan forklare mig, hvorfor det ligner, at jeg har haft dykkerbriller på? Ej, er du lille her? Ej, det bliver værre. Jeg får sådan en kæmpe person, der bliver stukket i en bil. Der kommer til sådan noget væskebobler. Ej, stop. Hvad er det nu får vi aftensmag. Hvad du har konkurreret? Ej, Les Masterpiece hedder den bare, faktisk. Smager det godt? Det smager meget godt. Prøv lige at høre, Mini. Så snart vi går ud af døren. Ej, kan jeg prøve at tænke, hvis der er en lille pige, der er bare alene? Jeg tror, det var der, vi boede. Let's go to the biograph. Pludselig var det dag 2 af Pass Night Weekenden, og det var nu det perfekte tidspunkt at rykke ind og fuldføre pranken. Fordi vi var lige vågnet, og vi fattede ikke en skid, så det er tid til trin 3 her. Snigende surhed. Jeg havde nemlig været over hele dagen og virket lidt mærkelig, så Naja vidste, der var noget galt. Og ud af det blå, imens Leila og Naja de var ude på toilettet for at gøre sig klar, så besluttede jeg mig for, at det skulle være nu. Trin 4. Slå op. 1, 2, 3, Så jeg satte meget, meget hurtigt kamera op og gjorde mig klar. Filmer du? Nej, jeg skulle lige se en mas. Men imens jeg sad der og tænkte på, lyd og kamera skulle fungere, så tog jeg mig selv i, at jeg egentlig ikke hørte, hvad der blev sagt rundt omkring mig. Det fik mig til at fremstå sygt ligeglad, og jeg kunne se Leila, hun kørte på det. Så jeg tænkte, det her, det bliver jeg ved med. Skal vi tage til Hoppeland? Det gad sygt gerne. Ej, du virker bare mega overfældsen. Det er fordi, det er Hoppeland. Please. Nej. Ikke kom og sige, det ikke kunne være sjovt. Men det gider vi ikke. Hvorfor? Har du selv nogle idéer? Nej. Vi kan male. Det kan vi også lade være med. Og Max, kom med noget! Jeg har ikke noget. Men en mindre detalje, det er, at mig og Leila, vi havde glemt at diskutere detaljerne om det her breakup her. Så vi havde egentlig ikke nogen konkret plan på, hvordan det skulle foregå det her. Vi havde snakket lidt om, at jeg skulle være utro eller sådan noget. Ellers så egentlig ikke andet. Hvorfor bliver hende der ved med at skrive til dig? Hvem?
Selvfølgelig. En veninde, så skriver man vel til folk. Altså veninde? Mhm. Okay. Som du kysser med? Ja, det er vist langt til siden, ikke? Tak, det er mærkeligt. Det vil du bare have det super fint med, hvis det var mig. Nej. Hvad? Hvorfor gør du selv det? Fordi at... Ja. Han er sygt dobbeltmoral. Ja. Det er fordi, det er en, jeg kender jo. Så hvis jeg kendte en, så må jeg gerne. Nej. Hvad? Du sender knap nok hjerte til mig. Ja, det kan jeg godt se. Det er lidt mærkeligt måske, men... Er du sådan okay? Ja, er du ikke okay? Altså, I laver ikke andet end at skrive hjerte. What the f***? Du skal da bare have lov til at sætte så mange hjerter, du har lyst til folk. Ændrer han ikke holdning hele tiden? Det gør du bare. Altså, what? Hvad? Ja, jeg kender hende jo. Ja, I har skrevet sammen før, I har kysset. Jeg har fået sendt screenshot af, hvad I har skrevet om. Men det er vel lagt til siden. Det er 2 uger siden. Og hvad så? Du sidder og nærmest flirter med hende. Jeg flyttede ikke med hende, synes jeg. Så skriver hun godmorgen til dig, og du skriver godmorgen tilbage. What the f***? Er det ikke flytteri, eller er det venskab? Jeg får screenshot, hvor det skriver, at I sidder og flytter, og hun faktisk har et godt øje på dig. Og det ved du godt, for det har hun fortalt dig. Ja, yeah, det ved jeg ikke lige helt. Så jeg skal bare have det totalt okay med, at du cheater lidt på mig. Nej. Situationen den begynder at spidse til nu, og Leila ender faktisk med at græde efter det her, jeg siger nu. For sjov. Hello there. Ikke godt? Og lad mig lige pointere, at der selvfølgelig ikke nogen pige, der hedder Sofie, fik jo det hele, og hun fandt på det, imens jeg sad og ikke fattede en skid. Men i hvert fald så siger jeg nu det, enhver pige har lyst til at høre i sådan en situation. Sådan er det bare, altså. Eller? Hvad? Det kan sgu du ikke sidde og sige. Altså, du bliver bare god, hvis det er. Okay. Hvis du gerne vil det. Hvad, Max? Så er det også bare sådan, du bliver. Det ender så med, at Leila og Naja går her, hvilket ikke var meningen, fordi at der er ikke noget kamera udenfor. Det er kun der. Så jeg sidder sådan lidt, nå, så tager jeg det med. Hej, Leila. Og da jeg så får logget mig ind igen, så ender jeg med at sidde sådan her med den i hånden, altså legit sådan her lige hovedet på dem, hun opdagede det stadig ikke. Jeg vidste ikke, du ville gå rigtigt, vel? Pinde for dig, at din lille søster, du står der. Hvad synes du? At du fucking lader, at jeg så fucking hvad? Hun bliver jo sur over ingenting, altså. Hvis det skal være sådan her, så skal jeg ikke være sammen med dig. Kan du da snakke, eller har du ikke noget at sige? Nej, det... Nå, så jeg har ret i alt det, jeg siger, eller hvad? Ja. Okay, hvad fuck, hvad er det så, du vil? Det ved jeg ikke. Bare, så kan du bare gå, altså. Okay, så har du tænkt mig at fange mig dernede igen, eller hvad? Han ved ikke, om du mener, du vil gå. Fuck, du skal ikke sidde og benægge alt det, du har. Hej, Nader. En prank? Det er en prank. Ej, hvor fucking meget. Ej, det var for meget. Oh my god. Ej, jeg ryster seriøst så meget. Jeg var sådan, hvorfor skal jeg være en del af det her? What the fuck? Og så tog du bare hendes parti. Ja, fordi at du var en fucking... Idiot. Så der var slet ikke nogen pige eller noget. Jeg sad og tjekkede mine noter, imens Leila sagde. Ej, jeg ryster så meget. Var det en god prank, T.O.T.? Ja. Og blev ved med at sige nogle mærkelige ting. Så bare gå. What the f***? Nej. Det er jo så det, du ikke skal sige. Jeg synes faktisk oprigtigt, du er en idiot lige nu. Wow. Ja, hvad? Du er en prank? Jamen, jeg føler ikke... Ej, gå. Skrid. Jo, hvad? Du er med på prank? Hvad jamen. Hvad snakker du om? You have just been pranked. Ja, og jeg ryster virkelig meget. For jeg tror, at min mor havde gjort. Jeg tror, hun havde været så skuffet af dig, Max. Kan du mærke, at vi tager det meget personligt? Ja, åbenbart, mand. Så er det godt, det hele var for sjovt, og vi alle sammen kan lide hinanden endnu. Tak for, du var en god... eller tak fordi I så med. Hej hej.